Velkommen til Herning 2013 campingmesse. Jeg står i dag foran en Aversu 560 TK fra 2013. Vognen er en komfortmodel, og den er bygget med blandt andet her udvendigt har den monteret alufælge, der er en serviceklap monteret, og så er der monteret stabilisator blandt andet. Så synes jeg, at vi skal gå ind for at se, hvad 560 Aversu kan byde på her i 2013. Så er vi kommet ind for i Aversu 560 TK. Det er jo en af de mest populære børnevogne, vi har med at gøre i dag. Her i bag eller i forenden, der har vi jo dobbeltseng på tværs, men stadigvæk med god mulighed for at kunne redde sengen op og kunne komme ud, skulle man komme på toilettet om aftenen eller om natten. Vi har nogle overskab med god dybde og en god højde, så håndklæder, væskestykker kan blive lagt op i. Herover har vi mulighed for at have endnu mere opbevaringsrum. Og det er jo det, når det er en børnevogn, så har man meget med til ferien. Vi har også et skab herover, det vi kalder et højskab. Mulighed for at have tøjet, ligesom man har derhjemme, liggende på hylder, så det er nemt og overskueligt at have med at gøre. Helt over i hjørnet herover ligger der, er der et rum, så der er mulighed for, at man kan have sine aviser eller blade, eller hvad man nu har med i seng. Herover til sidst i forinden har vi mulighed for at montere et fladskærmsholder. Der er yderligere en kontakt til gulvvarmen. Hver det er en komfortmodel, så er der gulvvarme i vognen, og der er også blandt andet store myggenetstør i vognen. Ydermere har den store taglue, hække 2 taglue. Der er det obligatoriske klædeskab op ned eller op over varmeapparatet med bøjlestang. Køleskabet er oppe i en højde, så det er nemt at komme til og se, hvad der er i det. Og det kører, som det plejer at gøre, på 12-220 og gas. Den nye model for Dometic. Op over køleskabet, et rigtig godt skab. Plads til håndklæder og viskestykker og de ting, som fylder meget, men ikke vejer ret meget. Og nede under her, igen, plads til de lidt tungere varer, som man har med, som helst skal ligge ind over akslen. Dejlig rundsidegruppe, mulighed for at lægge rundsidegruppen ned, så det bliver en dobbeltseng. Og på modsatte side et rigtig godt og funktionelt køkken med det helt nye design fra Bürstner, hvor man har en kogeplade derovre, og så styrer man simpelthen gassen her. En rigtig god løsning, så der stadigvæk er mulighed for at have noget bordplads. Og en god firkantet vask. Naturligvis med kold og varmt vand. Så går vi ned i den anden ende af vognen, hvor der er køjer og toilet. I den her model er der 2 køjer. Den fås naturligvis som en trekøje model, men den her det er som sagt en tokøje. Der er belysning inde ved børnene, og bemærk, at kontakterne sidder herude, så forældrene ligesom kan styre, hvornår at nu vælger man, at nu skal der være ro inde på den anden side, så ikke man skal kravle ind over for at slukke lyset. Og der er sikkerhedsnet i den øverste køje, så lille Oliver han ikke falder ud af vinduet. Slutligt i bagenden, der har vi et rummeligt, tør jeg nok sige, badeværelse med moderne vask. Der er brusenische, og der er drejbart toilet. Naturligvis med gode hylder, så vi kan få alt shampooen og cremen med.
Og ligeledes nedunder. God opbevaringsplads. Så alt i alt en rigtig god kvalitetsvogn for Bürstner, som vi med sikkerhed kan sige, at det er nok igen i år bliver en god sællert.